Vi har før lært, hvordan vi lægger brøker sammen. Vi har for eksempel en fjerdedel og en fjerdedel. Når vi lægger dem sammen, så giver det 2 fjerdedele. Fordi vi lægger tælleren sammen for oven. Det kan vi jo også vise ved vores lagkage, vi plejer at bruge, at vi har en kvart lagkage plus en kvart lagkage, som er lige med en halv lagkage. Fordi vi lægger de 2 kvarte sammen. Kan I huske, at vi har haft det? Ja. Det kan I godt huske, at vi har haft. Nogenlunde, ja. Nogenlunde. Skal vi lige prøve at tage en mere? Ja. Ja. Vi tager en halv og en halv. Og vi lægger dem bare sammen for oven. Det giver 2 tonedele. Det er jo det samme som en hel. Det har vi også lært, når det står det samme tal for oven og det samme for neden, så det er en hel. Vi viser det lige igen med lagkagerne. Vi har en halv lagkage. Og plusser den med en halv lagkage. Og får en hel lagkage. Hjalp det lidt? Ja. Ja. Nu kan vi huske det. Ja. Vi kunne jo godt komme ud for en situation, hvor vi skulle lægge en halv lagkage sammen med 2 fjerdedele af en lagkage. Så bliver vi nødt til at tegne lagkagerne og lave en halv lagkage. Og den skal vi lægge sammen med 2 kvarte lagkager. 1, 2. Og det bliver faktisk også en hel lagkage. Vi putter begge de halve lagkager over i den hele. Selvom at det var 2 forskellige tal hernede. Hvis vi nu prøver at forestille os, at vi skulle lægge en fjerdedel sammen med en halv. Det er ikke det rigtige regnestykke. Jo, det er så. Så har vi en kvart lagkage. Vi lægger sammen med en halv lagkage. Så tegner vi vores lagkage. Først så lægger vi den halve lagkage indeni, og bagefter lægger vi den kvarte lagkage indeni. Og så har vi 3 fjerdedele af en lagkage. Så det her, hvor det giver 3 fjerdedele af en lagkage. Vi lægger tal sammen nu, brøker sammen nu, der ikke har det samme tal for neden. Det har ikke den samme nævner. Når vi skal lægge tal sammen i brøker, så skal det have den samme fællesnævner. Men vi kan ikke altid blive ved med at tegne lagkager. Så jeg vil prøve at vise en anden måde, hvor vi kan gøre det på. Hvis vi nu siger, at vi har 2 femtedele. Vi skal lægge sammen med en halv. For at vi kan finde vores fællesnævner, så kan vi faktisk bare gange nævneren med hinanden. Og så får vi et tal, som de går op i. Og så skal vi huske at gange op for oven også, for det er ligesom hvis vi bare forlænger brøken. Ja. Så det her, det er også det samme som, hvis vi siger 5 gange 2 for neden, så har vi ganget vores nævner med hinanden. Så skal vi plusse det, og over i den anden side vil vores nævner så blive 2 gange 5, fordi det er den anden brøk. Så skal vi gøre det for oven også. Den her brøk har vi forlænget 2 gange, så skal vi forlænge den for oven 2 gange også. Så vi har det oprindelige tal og det nye tal. Og i den anden side er det vores 1-tal, vi skal gange med vores 5-tal, for den brøk har vi forlænget 5 gange. Sådan der. Og det er så lige med 4 tiendedele, fordi det giver 10, det giver 4, plus 5 tiendedele. Nu har vi fået vores fælles nævner, og så kan vi faktisk lægge dem sammen, ligesom vi har gjort altid. Så det bliver 9 tiendedele. Det var noget nemmere, end at skulle lave en hel masse lagkager. Forstår I det? Næsten. Næsten. Skal vi lige prøve igen? Ja. Vi prøver lige en mere. Hvis vi nu har en tredjedel, der skal lægges sammen med 2 fjerdedele. Hvad var det, vi skulle gøre? Vi skulle finde en fælles nævner. Og for at finde den fælles nævner, så kan man gange nævnerne med hinanden.
Så vi har vores nævner, der er 3 på den ene side og 4 på den anden side. Dem ganger vi sammen. En tredjedel gange 4, eller hvor tæller er gange med 4, er forlænget 4 gange. Så vi skal også forlænge den 4 gange ovenpå. Hver gange tæller med 4. Det skal vi jo plus med vores anden bryg. Vi har fjerdedel i forvejen. Og dem ganger vi med 3. Så vi har forlænget bryggen herovre med 3. Og det skal vi også gøre op i tælleren. Så det hedder 2 gange 3. Det er så lige med 4 12. Plus 6 12. Og når vi har den fælles nævner, kan vi ligesom før bare lægge dem sammen. Og vi har 10 12. Jeg håber, det giver mening. Ja. Skide godt. Jeg ved ikke, hvor lang tid det tog, men jeg følte, jeg sagde lidt mere, end jeg plejer at gøre. Eller Ja, jeg tror også, det tog lidt længere tid, og det var også lidt mere sådan... Lidt mere på jer, Ja, frem for kun at være på tavlen. Jeg har forsøgt, men jeg